Sniksnak og sjov ballade giver ikke noget godt elevråd. Så til elevrådsmøderne er det vigtigt at have en god dagsorden, konkret dagsorden, hvor der står præcis, hvad der er, man skal gennemgå. Og så er det rigtig godt at have en til at sidde og skrive tingene ned, så man ved, hvilke beslutninger vi tager omkring de her ting. Og efter mødet, så er det rigtig vigtigt, at man går ud, man delegerer opgaverne ud og går ud og udfører de her opgaver ordentligt, og man får en opfølgning af det, så man ved, at de faktisk bliver udført og gjort ordentligt. Kommunikation i elevrådet er vigtig internt, så man ved, hvad der foregår i elevrådet, og eksternt, både sådan, så eleverne på skolen ved, hvad elevrådet foretager, og så man får snakket med ledelse og pedeller, hvad man ellers skal bruge, for at man får de her ord til handling, så det ikke bare tomt. Ja, og som vi kunne høre fra de dejlige elevrådsaktive her, så er det yderst vigtigt, at der er handling bag ord. Fordi hvis ikke der er handling bag ord, så er der reelt set ikke behov for sådan nogle, der er elevrådsaktive. Det vil sige, at der er reelt set ikke behov for nogen, der går ud og tager ansvar ude på skolerne og går ud og får de her mærkesager, de forskellige elevråd har igennem. Ergo, kort fortalt, ingen handling bag ord, ingen elevråd.